Så på homies. Jeg har en lille vigtig info, fordi det jeg som har subscribet til min kanal, det er meget vigtigt, især den her, hvis I bliver ved med at se mig mere. Fordi jeg laver en ny kanal. Det går meget hurtigt med den her kanal, det har bare været 7-8 videoer, så har jeg sluttet den nu. Men det er fordi, at den her kanal, det er en gammel kanal, jeg har haft hængende på mine værber i lang tid, bare så grund at subscribe til folk. Og så lige så fandt jeg ud af, at jeg gerne vil prøve at lave noget YouTube. Men eneste problem jeg har, det er, at jeg kan ikke huske Google-kontoen eller YouTube-brugernavn og sådan noget til den her kanal. Så derfor der er der en ny en. Og der er link dernede i description. Det er ikke våben, fordi jeg synes, det bliver meget langtrukket. Det bliver svært at finde på noget, man kan lave med dem hele tiden. Men det filmer jeg bare lidt random en gang imellem. Det kan også være, at jeg kommer til at filme nogle våben, for jeg har faktisk fået dem ret fint op lige her. På sådan en lille træplade. Det ser faktisk rimelig flot ud. Men det var dårlig info egentlig. Men der er link til min nye kanal dernede. Så synes gå ned og subscribe mig. Dem af jer, der gerne vil se mere til mig. Muligvis der kommer noget gaming. Jeg vil ikke love noget. Men en anden grund til at jeg også skal dernede, det er fordi jeg har fået et kamera. Jeg skal lige have et større kort til den, så den kan trække lidt mere. For lige nu der kan den kun til 42 sekunders video. Og det er ikke så lang tid. Så det skal jeg nok lige forholde med lidt. Men jeg vil smide et link dernede i description. Og så synes jeg ellers, I skulle prøve at tjekke mig ud dernede. Muligvis der kommer noget gaming. Jeg vil ikke lave noget, men der vil i hvert fald komme noget mere end bare våben, fordi det bliver meget langtrykkende. Nu ved jeg godt, dem der har subscribet til mig, de har udelukket subscribet, fordi de gerne vil se på våben. Bare roligt, det skal også nok være over på den anden kanal. Men den her kanal, det bliver bare langtrukken og bliver ved med at finde på noget med våben. Det er blandt andet en af grundene til, at der går så lang tid imellem, jeg laver nogle våbenvideoer. Men der skal stadigvæk nok komme våben, det lover jeg. Jeg går stadigvæk meget op i det, og jeg har faktisk også været for arrangeret noget, så jeg kan til at gå til noget skydning. Men det var det. Jeg vil sige tak for at du så med på den her. Du behøver ikke like, du må godt hvad du ved dernede. Men det vil glæde mig, hvis du lige vil gå ind på den nye kanal hernede og lige subscribe. Der er ikke nogen video på den endnu, men jeg filmer faktisk den første i dag, så jeg synes, du skulle hoppe derned og kigge. Der er ikke så meget at kigge på nu, men jeg synes alligevel, du skulle ned, fordi jeg ved, hvad min personlighed er, det kan I jo godt subscribe for. Men der er link dernede, og så ses vi derinde. Hej hej.